Frederik, først og fremmest velkommen til Sønderjyske. Mange tak. Du er kendt de fleste hernede, men der er måske en enkelt derude, som ikke helt ved, hvad er du for en fyr. Kan du fortælle os, hvilken form for forvart du egentlig er? Jeg er en forvart, som godt kan lide at have pukken, først og fremmest. Jeg er måske ikke den mest iøjnefaldende forvart på fart og fysik, men jeg kan godt lide at have pukken og lave de rigtige spil og stå de rigtige steder. Nu kommer du fra to rigtig gode sæsoner i Herlev, især sidste sæson. Den var jo helt outstanding der. Nu er du så i Sønderjyske. Hvad fik dig til at tage springet til Sønderjyske fra Herlev? Jo, grunden til, at jeg valgte Sønderjyske, det er faktisk, fordi det vigtigste for mig var at tage et skridt op. Jeg er rigtig, rigtig glad for at være i Herlev, og jeg har mange i Herlev at takke for den succes, jeg havde derovre. Men de vidste også godt, at det var på tide at komme videre, og at sige, at Sønderjyske var det rigtige skridt. Et tophold i den danske liga, der skal spille med om mesterskabet, så det var det rigtig lille bitte skridt at tage op i rangstigen. Nu er du så ankommet til Sønderjyske her i dag. Jeg ved, I har været i byen til forskellige test. Sådan din sommertræning, hvor er den foregået, og hvad har du bedrevet der? Jeg har været hjemme i Esbjerg hele sommeren, og har lavet det hele hjemmefra. Så har jeg været nede ved Ole to gange til noget test, og det skal vi også i næste uge. Så det har bare været stille og roligt hjemme i Esbjerg. Og nu er der sådan i Sønderjyske, nu har der været her som modstander rigtig mange gange. Nu er du her som hjemmebanemand. Hvordan tror du, det vil blive? Jo, det glæder jeg mig rigtig meget til. Det er ikke nogen hemmelighed, at Herlev ikke havde den mest besøgte hal i Danmark, og man ved jo, når man kommer til Sønderjyske, så er det næsten lige meget, hvad ugedag det er, hvad tid på døgnet det er, så står der en masse tilskuere hernede, og det glæder man så helt vildt meget til at spille med dem i ryggen, frem for at spille mod dem. Jeg kan også sige, at jeg ved, at samtlige sønderjyske fans, de glæder sig rigtig meget til at se dig i en lyseblå trøje, men rigtig hjertelig velkommen, Sønderjyske. Tusind tak.